Det lyder også som om, at du er engageret i dit studie virkelig meget. Når det er rigtig hårdt, er jeg rigtig glad for, at jeg er så involveret. Da det holder motivationen op. Der er altid hjælp at hente. Folk er der for hinanden, fordi det er et hårdt studie. Og det kompenserer vi så også fedt, at vi er der så meget for hinanden.